Du der! Der er valg! Du skal stemme! Hvordan? Sådan! Du får et valgkort. Nej, ikke per mail. Heller ikke nede på kommunen. Heller ikke sådan. Du får det i postkassen. Og det er gratis. Det er din billet til valg! Billetten må ikke blive væk! Pas på den! Nej, ikke sådan! Gem den godt. For eksempel her, eller her. Gem den sikkert, men ikke for langt væk. For det er snart valgdag. Lige om lidt. Nu! Find dit valgsted! Hvor er det? Det står på kortet! Du er i valglokalet, og nu skal du stemme. Nej, ikke ind i boksen! Find dit valgbord! Hvor? Det står på kortet! Ja, sådan! Og nu! Nej, du skal ikke give kage! Nej, ikke penge! Nej! Hvad? Nej! Ja! Man bytter sit valgkort til en stemmeseddel. Og nu! Nu sker det! Boksen! Stemmesedlen! Blyanten! Krydset! Det her er meget vigtigt og meget nemt. Kig på stemmesedlen. Til venstre ser du partier og personer. Til højre skal du sætte krydset. Vælg et parti eller en person, som du synes mener noget rigtigt, og sæt krydset der. Nej, ikke sådan! Nej, ikke ja! Nej, ikke to! Nej! Ja! Et kryds, og kun et kryds. Sådan! Nå, men nu skal der i kassen! Det er nemt! Pas på dit valgkort! Sæt et og kun et kryds! Stem! Stem!